Hov. Har lugtet lidt af muterende celler, der nægter at dø? Ja, men jeg var jo også kræft. Ja, det kan jeg da godt se. Du har heller ikke spist sundt på det sidste, har du vel, John? Nej, jeg har Jeg har heller ikke set dig i fitnesscenteret. Hold Det da. øger jo alt sammen chancen for kræft. Vil du gerne dø af kræft? Nej, jeg har ikke lyst til at dø af kræft. Kan man dø af kræft? Ja, med cancer. Du har ødelagt din kropkage, John. Din DNA-opbygning er ødelagt. Og nu vil de muterede celler, de vil blive ved med at dele sig. De stopper ikke. De dræber dig indenfra. Så det du siger er, at jeg har en uhæmmet vækst? Det er lige præcis det, jeg siger. Du skal dø, John. Så vil min celle aldrig nogensinde slå fejl og stoppe. De vil gro, indtil jeg får en tumor. Er det det, du siger? Du har ret, John. Der er over 100 forskellige slags former for cancer. Hvad er det? Ja. Tror du, jeg dør af kræft? Måske. Det kommer an på, hvor længe du selvfølgelig har røget. Og det kommer an på, hvor tidligt de har fundet ud af det. Men der er én ting, der er meget sikkert. Hvis det først begynder at komme i blodkarrene, så spreder det sig hurtigt. Og hvis det ikke når at få det under kontrol, så dør du. Hvad er det? Tror du, jeg overlever? Nej. Hvis du blinker, smadrer dig.